Hej alle sammen, mit navn er Niels Vium. Jeg er 20 år gammel, motivationsblogger og foredragsholder under brandet Vium Inspires. Jeg har skrevet et gæsteblogindlæg inde på studybird.dk. Et blogindlæg, der handler om, hvordan du overkommer SAP-opgaven. Føler du også, du står med lår til knæene? Alle snakker om den her SAP-opgave, og du er enormt stresset over den her uoverskuelige opgave. Så prøv at læse det her blogindlæg. Jeg har udspurgt 4 tidligere gymnasieelever i forhold til, hvordan de gjorde, dengang de stod og skulle skrive SAP-opgaven. De her elever har enten fået 10 eller 12 for deres opgave, så jeg har valgt at kalde dem eksperter på området. Eksperter, der kan gøre, at du slipper for at stå i samme situation, som jeg personligt gjorde, dengang jeg skulle skrive min SAP. En situation, der var stressende. En situation, hvor jeg ikke havde forberedt mig ordentligt, taget vejledningen seriøst og endte med en ikke tilfredsstillende karakter. Hvis du gerne vil undgå samme følelse og samme resultat, som jeg fik, dengang jeg skulle skrive min SAP-opgave, så læs det her blogindlæg om, hvordan du laver en struktureret SAP-opgave, hvordan du overkommer de 14 skrivedage, og hvordan du får mest muligt ud af vejledningen til den her SAP-opgave. Det var alt for mig. Ha' en rigtig god læsning, og nyd det her blogindlæg.